Hej, jeg vil nu vise jer, hvordan at I kan downloade en driver ting, så at I kan bruge jeres PlayStation Move kamera fra jeres PlayStation 3 til at I kan bruge det som webkamera på jeres computer. Det første I gør er at gå ud, så skriver I CL driver, CL driver. Så tager jeg den her CLI Driver Code Laboratories, går ned, og så klikker I på Download CLI Driver, og så kører I den, og jeg lover, at den er 100% kører fint. Så skal vi lige lukke ned igen. Ja, og så viser jeg lige det.